også træls. Det er det da. Mm. For han er træls, han er træls, træl-la-la-la-la-lals. Jeg kan ikke lide ham, for han er bare træls. Jeg når lige at blok. Kom lige, flyv lidt. Close, mand. Fuck, det var clean, man. Ingen død. Fuck, det var en tredje lille smidt. 4%. Kom nu. One shot! Kan du komme op med, Vibber? Ja, ja. Jeg fylder det hele, mand. Det er ude, mand. Kan du komme væk? Har du fået det? Yes, super. Repapper du, David? Yes. Jeg bliver ikke til. Og for helvede! Nej. Ah, mand. Ej, for fint. Hvis kan vi... Hvis det dør, så får vi loot. Er det rigtigt? Der er meget loot her. Ah, damn. Så må jeg fucking retarderet og hoppe ned. Altså, det er bare så fucking dumt. Og så conflag. Det er ranget, der får allermest. Nej. Vi går ikke op, før vi er klar til pull. Fordi der folk er retarderet, og det er ingen mig selv i det her åbenbart. Det er jo sindssygt det her. Fem gange i streg nu. Nej, I ved, at man siger 14. gang, det er lykkens gang. Nu har vi den! Klippet. Pas nu på med at løbe op. The Voice kommer lige i grunden. Nej, vi kører. Jeg hopper altså lige rigtigt. Ej, men for helvede. Hvad sker der? Ej, men jeg hopper op. Vær klar på Shadow Nova, at vi skal stack. Shadow Nova. Vi står lige ind. Vi står så skide. It's up to you, boy. Klot sky. Fire more. Åh, ja! Åh, kæft, hvad? Det er en kill, hva? Vent med AOH, vi er dernede. Bare bliv, bare hold pikken i munden. Pikken i bukserne. Der er en, der giver klip det der. Hjernen er fuld af, og munden over med. Tak, man. Så jeg bare pull back. Ja. Go back! Så vent, bliv back. Go, bop. Snis op for. Ja, jeg styrer på det. Bliv back. Go back! Ja. Go back! Yes! Nej, snisser. Really? Might need a rest. Pas nu på med at løbe. Vi rykker de der mobs jo. Vi rykker pen mod os. Der er nogen, der ikke kom ind. Ej. Ej, det er for helvede, altså. Og det healer. Stop, ikke på cooldowns, ikke på cooldowns. Altså, hvad fuck? Der er en patrol her. Vent lige på den. Vent lige på folk, jeg har, så vi kan stack på den. Kan den pullet? Den er pullet. Jeg dør bare. Selvfølgelig, han dør slet ikke i dag. Okay. Klip. Er det et vædermål, eller hvad? Den har klippet det. Jeg dør ikke i dag. Det er fandme smukt, det der. Jeg er så chill, der jeg ikke... Fuck, det er fedt. Så hvis man dør som Rain's the Pest, så er det fordi, man er dårlig. Men så er du dårlig, Signe. Du er død sådan her. Ja, jeg er død sidst. Det er pisse dårligt. Det er pisse dårligt. Okay. Jeg er så dårlig til det. Hvor er det ringe, mand? Klip det. Der er høstring. Der er ring. Kan få du heldig at rulle. Kommer han ind og nakker to packs? Ja. Så kører vi. Så kører det. Chris of Wreck. Ikke været på, eller? Den er på. Det er ikke faldet af, det er du har det i. Let's see, er det to packs, eller sådan noget, vi skal give? Demo shout! Åh, du er salt, mand! Du er sygt toxic der, mand! Hvad fuck? Og det var da bare instant! Det er credit to Raven for den, jeg stjal.
Men lad os se, hvor så overtroisk snisser er det helt sindssygt. Jeg er sgu da med på snisser her. Jeg gør alt holdning for at se de grebs. Jeg tager en rundt. Skal vi lade den nummer sacrifice? Gør det på Spire, mand. Gør det på Spire. Hvad er det, der hitter ham? Det er nok til det mindste. Asko Spire! Er der Spire? Nej! Sender bare, yeah! Sender bare gold. Yeah! Yes. Roll. Sacrifice. No. The gnome sacrifice. Skal I ikke heal ham, drenge? Gnome sacrifice. Det var med helt holdning. Det var helt holdning. Nu dropper den ikke, drenge. Nu dropper den ikke. For hel... Ja, godt. Sådan, sådan. Okay, hvis du dropper nu, så griner jeg. Spire! Nej, men det er igen. Jeg kalder den. Jeg kalder den. Det var... Stærke for helvede. Jeg er fuld farvæske. Er I stadig kommet? Jeg tror, den er bugget, så vi glaive. Prøver. Glaive, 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 glaive. Glaive, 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 glaive. Den er der! Honning, jeg køber den for 6.000. Drop ringen. Ja, hallo? Honning, skal jeg lige købe den, eller hvad? Klar til at stack for shield her, og flame der også bliver ud. Fuck, jeg cancelede. Oh my god. Det er wipe, det er wipe, det er wipe. Hvad fanden cancelede den? Giv lidt gas. Hvis man dør nu, så må man ringe. Jeg håber, du dør, Freddy. Åh, oh, det var fandme tæt på ellers da. Vi ser brand her lige lidt. Jæger, du skal ind i raidet. Ej, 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 jeg er død, jeg er død. Fuck, man, og du kan da heal dig selv. Jeg ring. Koms, det er kun jænder, der snakker koms, Clear. Ja, det spil på den. Der kommer ind mod Milis, Milis væk, Milis væk. Den efter mig, den efter mig. Er det godt der? Yes, ja, det var god, my bad, my bad, my bad. Ja, jeg ved det, my bad, my bad. Ja, for det... Og han gad ikke nok mig. Hild dig selv, Preddy. Det er det klipper du ikke, Conning. Kæft. Preddy tager Maddy. Okay. Mange tak, Preddy. Altså vildt, du holder en wrestle. Okay. Hvem var det, Preddy wrestle? Ej, ja, mand. Hvor helvede da. Det har jeg lagt i gældbarn. Mads, spil den, du kunne! Og det betyder... Master spell! Det gør jeg da også, mand. Snap ud, han misser den. Det er den største hitbox. Så misser han. Jeg var fucking langt væk, du. Jeg er shit. Hold ud, mand. Det er kun snap ud, der kan finde noget med. Man kan ikke bare noget attunement til det der sidder, jo? Jo, jo. Har du ikke klart det, eller hvad? Åh gud, nej, så var den der. Er det rigtigt? Ja, men ja. Ej, har du ikke klaret attunement, eller hvad? Ja, på for første gang i okay, det, mange det, du skal gøre, ikke? Det er, at du skal tage ud foran Ironforge, så skal du tage en quest. Ja. Og så skal du flyve op til Western Freightlands og tønde den ind. Ja. Og så skal du løbe fra Western Freightlands her hen til Sulaiman. Og det skal du gøre på 15 minutter. Jeg skal løbe. Jeg skal ikke, du når det på 15, men det tager kun 20 minutter. Men du har ikke kvarter til at løbe derfra. Er det rigtigt? Fuck, jeg er sådan. Du må gerne bruge sprint, til gengæld. Ja, det er vanvittigt, det der rocket boots. Rocket boots må du også gerne bruge. Og swiftness pot. Altså, jeg har brugt mange swiftness pots for at nå det. Ja, det har givetvis været dyrt for dig, Tom. Hvad hedder det? Hvor er den quest der ude for en... Altså, det er til vejen for, sådan over. Jeg synes, det står ude for nogen. Jeg skulle gerne være en quest for sådan en gnome, eller hvad? Det er fordi, du skal... Der er den der teleporter, den skal du stille dig ind i. Den der er ude foran. Der er ikke nogen teleporter, eller hvad? I troller hårdt, eller hvad? Der er ikke nogen fucking teleporter. Fuck, jeg kom til at tagge en. I hvad? Det er godt holdning, jeg kunne klippe det der, mand. Jeg kom til at tagge en hårdt, der gik ind i portalen, mand. Jeg skulle trykke på Darkspore. Alle glorier militar. Alle glorier. Godt nok, godt nok, godt nok. Ej. Fedt, så jeg tæller kalorier igen. Ja, men jeg er også på riskiks. Det synes jeg fucking kedeligt. Ej, ingenting i riskiks. Jeg har taget næsten 20 kilo på her i coronatiden. Forfærdeligt. Ja, jeg har taget 11 kilo på. Du kæmper også de sidste 3 år. Jeg blev omskåret, så tabte jeg 3 kilo. Når det er derfor, Faust blev panser. Det vil jeg sige.
What? Hvad er det med? han var læge inden Dr. Faust. Åh, Dr. Faust. Hvad hedder det? Men er der klar på hos trekant? Ja, okay. Altid klar på en trekant. Og derfor Faust blev panser. Grisfejl. Er Maja ikke hjemme, eller hvad? Jo, oh, det er hun. Men hvis det er en sådan plask. Nej, det er fucking... Så nem du er. Sådan er der nogen, der lige tager og klipper den der. Jeg kan ikke lide ham, for han er blevet træls. For han er træls. Fuck, det var godt, det der! Jeg kan ikke lide ham, for han er bare træls.